Creme fraiche. Sten laver desserten. Gør det. Hvor har vi den der til at... Vi skal næsten lige have sådan en her. Det vil han have stolt af. Pizza udskæret. Nej, det var bare mere den der. Nå, det? Ja, det hedder pizza udskæret. Pizzarulle. Vi opgav pizzarulle. Som så hedder... Henning, hvad er det egentlig, du laver? Så der hedder det bare... Henning, hvad er du gang i? Ja, vi har sendt noget til Madsen. Det er meget vigtigt. Hvad laver massen, ja? Ja, det er øl. Hvor mange af jer har problemer med kolesteroltallet? Skal man i hvert fald ikke spise det? Ja, 1, 2, 3. Jeg kan forresten ikke tåle fedt. Det har vi nu. Ikke for i morgen. Peter, den er vel også fedtfri, den her æggekage. Jo. Men det lager og noget på det, plus at det er ikke så... Ej, det lå i bunden til at starte med. Ja, ja. Til at starte med lå lag i bunden. Altså fedt, ja.